Jamen, jeg forsker i biodiversitetsdynamik, så det handler noget, det siger noget om, hvordan mangfoldigheden af liv på jorden, det ændrer sig over tid og fra sted til sted. Det har jeg undersøgt ved at kombinere forskellige målinger på jorden, helt basale, traditionelle feltundersøgelser af, hvad der er for arter, der gror hvor, og undersøgelser af, hvor hurtigt buske de gror ved at grave dem op og skære dem over, til hvor gamle de er, måle, hvor meget de gror hvert år. Og det kombinerer jeg så med flyvninger fra droner, hvor vi kan hænge forskellige sensorer på. Og det vi gør, når vi kommer til et sted, jamen, det er sådan set at starte med de her detaljerede feltundersøgelser, og efterfølgende så flyver vi så med droner, og når vi kommer hjem, så kobler vi til satellitinformation. Så det centrale resultat er sådan set, at ændringerne er meget komplekse, og vi har afdækket meget af den kompleksitet, både i forhold til betydningen af fugtighed, betydningen af næring, betydningen af herbivorer, især for insektudbrud, og hvordan vi kan bruge den information egentlig til at forstå ændringerne bredere set. Det, der driver mig, det er nysgerrigheden. Altså det at få lov at dykke ned i nye spørgsmål, generere nye hypoteser, få lov at prøve at teste dem på nye måder, og så sammen med en hel masse kollegaer og studerende, der har den samme fascination eller en anden fascination og kan noget andet end mig, det er det, der driver mig. Det er jo meget bæret over at modtage den pris. Det er også vigtigt for mig at sige, at man kommer jo ikke dertil uden hjælp. Så jeg står jo på skuldrene af en hel masse fantastiske PhD-studerende og postdocs, som har bidraget til det her, og forskningskollegaer både nationalt og internationalt. Så det er jo dejligt at kunne modtage den her pris, men jeg vil rigtig gerne dele den med alle dem, der har hjulpet mig gennem tiden.